For at lave dagens salat, jamen der har vi så taget 1, 2, 3, 4 af vores hydroponiske salater. Det er de salater, jeg tager til min middagsmad i dag. Og så for ikke kun at spise de her salatblade, jamen så har jeg lidt agurk og lidt majs og en gulerod. Et rødløg. Tag en skål med lidt papir, altså lidt køkkenrulle, til når du har renset dit salat. For nu skal de salater her, vi skal til at spise, dem skal vi lige have vasket i noget rent koldt vand. Sådan, nu går vi i gang med at tage selve bladene af, jeg skal kalde det stilken inden. Altså hun nipper det helt inden med, så hun har de fineste salatblade her i hånden. Med af tanken, hvor blev der? Det kommer. Og hun tager simpelthen bladene af, og så kommer hun med herinde det er sådan nogle fine stykker her, ja. Og så skal de lige skylles, og så lægger de på papiret der til tørre. Det kan du sagtens bruge det vand her i Thailand, selvom så det vand, der ikke er renset. Du skal bare lige sørge for at skylle dem en gang, ryste dem en gang, og så lægger du dem op på dit papir her. Det er sådan set det eneste. Igen tager vi de her dejlige salater her. Hun tager igen 4-5 blade af hver. En 4-5 blade af hver, så har hun sådan en god håndfuld der. Skyller. Og grund til, at man lige skyller dem, det er sådan set kun for at få støvet af, for der er jo ikke noget inde i salaten. Eftersom de er stået i vand, så er selve indholdet af salaten jo fuldstændig ren. Så det er kun lige, hvis der har været en flue, eller en myg, eller en insekt i den tid, de er stået her, indtil vi får det for hånden, får det skåret op og klar til at spise. Det er kun i den tid, det står. Det er døgn, eller to døgn, det står, eller tre døgn, det står, hvor der kan være nogle insekter, der kan lave noget ravage med bakterier. Det er sådan set derfor, vi bare skyller dem, fordi selve salaten, den er jo allerede fuldstændig ren. Nu har jeg så taget de salater, jeg skal bruge af hver eneste hoved her. Og så tager jeg det salat hoved op, hvor der er resten. Kan du lade mig? Altså når vi tager dem op, der er jo stadigvæk rød, og det bliver der ved med at være i hele den tid, indtil du har spist det hele. Der er der stadigvæk rød på. Op fra glasset der, med rød og det hele, og så ryger det over i en plastikpose. Det her, det kan vi sige, det er det, vi ikke spiser lige her til middag. Så skal vi have et sted, vi kan gemme dem, nu når vi har taget dem op, og der ikke er vand i de her glas mere. Nu er der ikke vand i mere. Der er kun rørene, der er fugtige. Og så har du sådan en dejlig pose, at du lægger ind i køleren. Og der kan de holde sådan en hel uge på den der måde. Nu har jeg så mine salater, som jeg lige har fået plukket af selve planten der. Og så har jeg de andre ting, jeg skal have i her. Nu er det jo det, jeg synes, der skal være i en salat. Det er de ting her. Det kan du jo bare selv vælge efter det, som du synes. Altså jeg snupper lige sådan en gang majs og et rødløg og en lidt agurk og lidt gulerod. Så kommer jeg det op i her. Og så er det det, jeg skal have at spise her til middag. Det får jeg hver eneste middag. Og det er også derfor, jeg holder min kilo. Det er fordi, jeg spiser ikke andet mad end den slags mad her til middag. Jeg vil sige lidt kød. I dag der bliver det fisk. Jeg har fået indtil videre lidt røget makrel nede ved Claus Hansen. Han har været i Bangkok, var han så flink, at han har røget makrel med hjem til mig. Og det kan du se her, røget makrel i Thailand. To pæne filer. Og der tager jeg en filet til middagsmad. Det kan også være en kogt fisk, det kan også være kylling, du tager. Du kan også komme noget andet fisk i, hvis der er, du ikke kan lide makrel for eksempel. Det kan man jo helt selvom. Men nu kan du se her, nu er det det, der ligger her, der skal op i her, og så en filet her, så er det min middagsmad. De andre ting, du kommer i din salat, de skal også lige skylles under vandet, så ligger du selvfølgelig bare op i det samme papir her, som du ikke har for meget blandet. Men du har den skål med papir. Så vasker du dine grøntsager, så lægger du dem heroppe i lige til tørre, og så tager du bare de ting, du skal have.
skærer ind, ligger op. Resten, det gemmer du sådan, du kan se, den her gulerod, den skal ikke spises det hele af. Men sådan to af de små agurker her. Og agurk, det er altså rigtig godt for din mave. Det holder rent faktisk din mavekultur i orden. Hvis du spiser agurk hver dag, det er rigtig godt. Også hvis du er sur. Hvis du er sur opstød, du ved, sur opstød, så prøv at spise sådan en rå agurk. Bare en af de små der, som vi har her i Thailand. Hvis du spiser sådan en, så går dit sur opstød. Det går væk lige med det samme, det garanterer jeg for. Fordi det går ned og neutraliserer din mave lige med det samme. Løgn her tager jeg selvfølgelig lige for, at jeg får den krydder i min madret her. Ellers så giver jeg godt lige løg også, for det skal jo også blive løg. Når du køber det her færdige majs, så tager du bare en kniv. Og lige rykker billerne af her. Og så bare væk med resten der. Og så lægger du dem bare op i din skål. Jeg tager min røget makrel her, og så deler jeg den lige i 6 stykker sådan der. Og så lægger jeg den bare ovenpå min salat, og så snitter jeg den efterhånden, som jeg kommer ned i min salat. Så får jeg også min dejlige røget makrel med, fordi jeg har en salat dressing, som ikke er federe end noget, og der er også kerner i. Altså det er en rigtig, rigtig god salat, jeg vil lige prøve at vise dig et øjeblik. Den dressing her, den er rigtig, rigtig god. God til salat. Og sådan ser den ud. Sådan en lille gang smørelse ovenpå der.